tak for muligheden for at være sammen med jer. Og også delvis tak for velkomsten, Jens. Det nye navn. Det er ikke så nyt. Jeg har faktisk domænenavnet Plejf. Så det tog Jens til sig. Vi skal i dag være sammen med det der, som er mit manuskript. Hvorfor er det det? Det er virkelig lige før. Så udvider vi lige en gang, og så vil vi vide. Og så virker det. Vi skal læse en tekst fra Johannes Evangeliet, der hvor Jesus kalder de første disciple. Og så skal vi prøve at se på, hvordan kan man forklare, hvad det vil sige om at være disciple af Jesus. Og lad os bede sammen. Det er far, jeg vil tak, fordi du er ham, der opretholder alle ting, sådan som vi sagde. Tak. Det er din vilje, der er den stærkeste her i den her verden. Vi har hver vores vilje, sådan har du skabt os. Men det er ikke altid, den vilje stemmer med din. Det er ikke altid, vores liv stemmer med dine ønsker. Men far, jeg vil tak, fordi det er alligevel os, du har kaldet til at være Jesus disciple. Jesus, tak, fordi du elsker os. Du døde og opstod for os, og vi har fået dit ord. Og tak, fordi vi har fået din ord. Og far i himlen, nu beder jeg om, at du vil være her med din gode helligånd og tale til os i Jesu navn. Så skal vi rejse, så skal vi høre den her tekst fra Johannes Evangeliet, 1, vers 35. Johannes Evangeliet. Den kommer ikke lige op her, så hvis I har Bibelen med, så må I gerne slå det. Johannes Evangeliet, kapitel 1, vers 35 og så til 51. Næste dag stod Johannes der igen med to af sine disciple. Han ser Jesus komme gående og siger, se, der er Guds lam. De to disciple hørte, hvad han sagde og fulgte efter Jesus. Da Jesus vendte sig om og så dem følge efter, sagde han, hvad vil I? De svarede, Rabbi, hvor bor du? Rabbi betyder mester. Han sagde til dem, kom og se. De gik med og så, hvor han boede og blev hos ham den dag. Det var ved den 10. time. Andreas, Simon Peters bror, var den ene af de to, som havde hørt, hvad Johannes sagde og var fulgt efter Jesus. Først møder han sin bror Simon og siger til ham, vi har mødt Messias. Det betyder Kristus. Han tog ham med hen til Jesus. Da Jesus så ham, sagde han, du er Simon, Johannes' søn. Du skal kaldes Kefas. Det er det samme som Peter. Næste dag vil han tage til Galilea og møder Filip. Jesus siger til ham, følg mig. Filip var fra Bethsaida, fra samme by som Andreas og Peter. Filip møder Nathanael og siger til ham, ham, som Moses har skrevet om i loven og lige så profeterne, ham har vi mødt. Jo, Jesus, Josefs søn fra Nazaret. Nathanael spurgte, kan man godt komme fra Nazaret? Filip sagde til ham, kom. Jesus så Nathanael komme hen imod sig og sagde om ham, se, der er sandelig en israelit, som er uden svig. Nathanael spurgte ham, hvor kender du mig fra? Jesus svarede ham, jeg så dig, før Filip kaldte på dig, mens du var under figentræet. Nathanael udbrød, Rabbi, du er Guds søn, du er Israels konge. Jesus sagde til ham, Tror du, fordi jeg sagde til dig, at jeg så dig under figentræet? Du skal få større ting at se end det. Og han sagde til ham, sandelig, siger jeg ja. I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesøn. Lad os gå og sidde ned. I dag skal det handle om discipleskab, som sagt. Og hver gang vi har dåb, der bliver vi mindet om, at Jesus har bedt os om at gøre andre til hans disciple. Og det er så fra en anden tekst, end den vi lige har læst nu, og jeg faktisk gerne lige læse den. Der står sådan her, og da de så ham, tilbad de ham, men nogle tvivlede, og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. I det døber dem i faderens og søndens og helligåndens navn, og i det lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer.
og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Og hvordan kan man så forklare, hvad en disciple er? Hvad er en disciple for en størrelse? Jeg synes, det var meget sjovt at høre, hvad I tænkte. Hvad popper umiddelbart op i hovedet? Hvad er en disciple? Man har skrevet her, at en disciple, at Jesus er det samme som en kristen. Hvad kunne man ellers sætte på? Hvad er det? Direkte oversat en elev. En elev nemlig, ja. En elev. Eller en lærling. Ja. Og en, der følger efter. Ja. Hvad mere kunne man sige om en disciple? En, der vil lære noget mere. En, der vil lære noget mere, ja. Der er noget, vi ikke ved helt endnu. Så en disciple er en elev, en lærling, der følger efter sin lærermester for at lære noget mere. Så kunne man godt sige. Man kan sige det på rigtig mange måder, og jeg har også taget en definition med i dag, som vi vil prøve at udfolde, og som også læner sig meget godt op af de her kommentarer, I er kommet med. Tak for det. En disciple er et menneske, som oplærer sig Jesus, som følger ham, som tror på ham, som holder sig til ham. Og med andre ord, så er en disciple nemlig det samme som en kristen. Sådan som det står heroppe. Vi kan ikke skelne mellem det at være disciple og det at være kristen. Det er ikke kun nogen kristne, der er kaldet til at være disciple. En disciple og en kristen er det samme. Og en disciple er sat til at gøre andre til en disciple. En kirke består af disciple. Guds kirke består ene og alene af disciple. Som er sat til at gøre andre til disciple. Og så kunne man lave den her definition, og man kan gøre det på mange måder, men her er et udkast. En disciple er en, der er forvaltet af Jesus, tilbeder Jesus, adlyder Jesus, og lærer andre at gøre det samme. Og den definition skal vi prøve at se lidt mere på. Fordi det her med at være disciple, det handler først og fremmest om forandring, forvandling. Den forandring, den sker ved dåben, den sker ved troen, hvor man bliver genfødt, går fra at være uden for Guds familie til at blive Guds barn. Og så fortsætter der en opdragelse, en forandring, en oplæring resten af livet som Guds barn her på jorden. Og når man er kristen, når man er disciple, så tror man også på, at Jesus er Gud, og derfor tilbeder man ham sammen med faderen om. Og derudover for det tredje, så handler discipleskab også om lydighed. En disciple adlyder Jesus. Jesus siger ikke bare, at vi skal lære andre, hvad han har sagt. Han siger, at vi skal lære dem at holde, hvad han har sagt. Og det her ord, holde, det kunne også sagtens, altså det er vers 20, det kunne også sagtens oversættes som adlyde eller overholde. Det handler ikke bare om at finde den bedste skattekiste, eller den bedste pengeskab, og putte Jesu lære ind i, sådan at der ikke sker noget ved det. Det handler om at overholde det, at bruge det. Og så for det fjerde. Alt det, der hører med til vores eget liv som disciple, det arbejder vi på at lære andre. Det vil sige at føre dem hen til Jesus, som kan føde dem på ny, som kan forandre dem, forvandle dem, og som de også skal have som Gud i deres liv, som de også skal tilbe og adlyde. Og det er på den måde, og kun på den måde, Guds rige vokser. Og nu læste vi så den her tekst fra Johannes evangeliet, kapitel 1, vers 35-51. Og vi skal prøve ud fra den og prøve at se på den her definition, de her fire led. Altså, for det første, en disciple er en, der er forvandlet af Jesus. Lidt tidligere i den her tekst, altså Johannes evangeliet, vi er stadigvæk kun i det første kapitel, men i vers 29, der siger Johannes Døber noget lignende det, han begynder med her. Han peger også på Jesus og siger, se, det er Guds lam, som bærer verdens synd. Og det gentager Johannes altså her, der stod sådan her i vers, altså vers 31, det er vers 35. Han ser, eller 36, han ser Jesus komme gående og siger, se, der er Guds lam. Der er Guds lam. Og der skal faktisk ikke mere til, end at Jesus bare siger de der ord, før de begynder at følge Jesus. Johannes, han formår i den grad at pege væk fra sig selv, og
pege over på Jesus. Sådan at nogle mennesker begynder at følge Jesus. Det er ham, vi skal følge, siger han indirekte. Det er Guds navn. Og det er så afgørende at lægge mærke til. For sådan side kan man godt få den opfattelse af discipleskab, at det er noget, vi som kristne skal præstere. At det er vores opgave, som vi selv skal fuldføre. Jesus, han er vores lærer og mester. Og så er vi til gengæld disciple, lærlinge, elever, der skal tage sammen for at gøre, hvad Jesus siger til os, så vi mere og mere bliver som ham. Men det, der er så vigtigt at holde fast i, det er discipleskab. Det afhænger ikke af vores styrke. Men discipleskab, det afhænger af Guds navn, af Jesus. Og når Johannes omtaler Jesus som Guds navn, så er det evangeliets kerne, han sætter fokus på. Fordi Jesus gav som Guds lam, der blev slagtet, der gav han sit liv for hele verden, og dermed også for dig og for mig. Han bar dine synder op på korset. Han bar mine synder op på korset. Hvor han blev slagtet som et lam. Hvor han slettede vores overtrædelser og synd. Han bar vores skyld, vores skam, sådan at når vi tror på ham, ikke længere er skyldige, men skyldfri. Sådan at vi ikke længere behøver at skamme os over vores fejl, men har fået en ny god samvittighed. Og det skyldes Guds navn, Jesus. Men ikke nok med det, for Jesus lever i dag. Og han er hos os med sin ånd, og han beder for os i himlen. Og når du er døbt med den kristne dåb, og du tror på Jesus, så er du forvandlet, så har Guds navn gjort dig til Guds barn. Vi mennesker, vi skal jo ikke tænke meget over vores liv, før vi indser, at vi har brug for forandring på den ene eller anden eller tredje måde. Men den kæmpe store forskel på almindelig menneskelig tankegang på den ene side, og så Guds tankegang på den anden side, det er, at vi mennesker, vi vil helt naturligt forsøge at ændre vores opførsel, mens Jesus vil ændre vores hjerte. Kristendom handler ikke bare om at få en anden opfyldelse. Kristendom handler om at få et andet hjerte. Få en anden Gud. Og den forvandling, det nye hjerte, det sker ved dåb og tro på Jesus. Og en anden afgørende forskel på den her verdens tankegang, meget naturlig tankegang, som jeg tror, vi også sagtens kan genkende selv som kristne. En anden afgørende forskel på den tankegang, og så Jesus, det er, at verden bruger viljestyr. Det, som Gud bruger, det, som en kristen bruger, det er evangeliets kraft. Det er åndens kraft. For det her med at være disciple, det handler ikke om, hvor godt man kan tage sig sammen. Hvor stor selvdisciplin man har. Hvor stor intelligens man har. Hvor stor viljestyrke man kan fremvise. At være disciple af Jesus handler nemlig ikke om ens egen kraft og styrke. Men at være disciple af Jesus, det handler om den kraft og styrke, der er i Guds navn. Ham, der forvandler os. I den her bog, som jeg vil sige en lille smule mere om lidt, og som vi også kan købe til spotpris i dag, der er et fantastisk godt udtryk, der hedder Hverdag i evangeliets kraft, og det er en studieguide, jeg hører lidt mere om lidt. Men der er et meget, meget godt udtryk, som jeg selv blev rigtig glad for. Og det er, at som kristne, der kører vi ikke efter det, der hedder din hvide knors taktik. I ved, når sådan virkelig spænder an her, så bliver alle senere og knor også, men det bliver helt hvide. Sådan er det, når man tager sig sammen, og virkelig skal bruge sin kraft. Vi bruger ikke de hvide knors taktik. Vi går i evangeliets kraft. Vi skal ikke præstere ved vores viljestyrke, men vi skal bære frugt ved åndens kraft. Ved åndens kraft. For ordet om Jesus, det har en kæmpe kraft, en kæmpe styrke til at forvandle os, til at forvandle vores omgivelser. Vi havde for nogle uger siden en lidt træls lørdag, start på en lørdag derhjemme. Og vi havde heller ikke fået morgenandagt, og det hele blev sådan lidt ud i sanden. Og så til frokost, så holdt vi andagt, og bad Jesus om, at den her dag var blevet velsignet, at han ville være os nær med sin ånd. Det blev en helt anden dag, for der er en kraft i Guds ord, der er en kraft i Jesu navn. Han kan forvandle. Man kan også sige på en anden måde, at det her, det handler om, at vi mennesker, det handler om,
At vi mennesker, vi skal finde vores identitet i Jesus. Det handler om at have sin identitet i noget fast, i noget evigt, i noget, som er stærkere end det, jeg selv kan præstere. Det duer ikke at have sin identitet i sine præstationer, i sine gerninger, i det, man har gjort og det, man kan. Hvem er jeg? Hvem er du? Guds barn, Jesu disciple, det er nogle udtryk for vores identitet som kristen. Og det er vigtigt at lægge mærke til, at discipleskab ikke bare handler om at gøre alt muligt. Sådan kan vi ofte høre det. Det hele er ikke bare at gøre. Identiteten er grundfæstet i, hvad Jesus har gjort. Livet udspringer det her grundlag. Hvis du ikke lever af det, Jesus har gjort for dig, og gjort for hele verden, så kan du heller ikke leve det ud. Du er nødt til at leve af det, du selv skal leve i og leve ud. Eller sagt på en anden måde, discipleskab er ikke motor. Sådan taler vi samtidig om discipleskab og om tjenesten i Guds rige, der skal drive os fremad som kristne. Discipleskab, det er ikke motor. Discipleskab er vores mission. Discipleskab er den rejse, vi er sendt ud på. Det er den opgave, det er den tjeneste, vi er sat ind i. Men det er ikke motor. Det er ikke det, der holder os i gang. Motoren er noget helt andet. Motoren, det er ikke at være disciple. Motoren, det der driver os fremad, det er evangeliet. Jesus. Det er at se på Guds plan. Det er der kraften ligger. Hvis vi tror, at discipleskab er motoren, så er det ligesom at falde i vandet, og så tror man kan hive sig selv op på bordet, og det kan ikke lade sig gøre. Det kan der være mange grunde til. Vi har brug for evangeliets kraft uden for os som motor, der kan drive os fremad. Og det er også derfor, at vi aldrig nogensinde bliver færdige med at snakke om Jesus. For uden Jesus, der har vi ikke evangeliet. Og uden evangeliet, så er vi overladt til de hvide knors taktik. Så har vi ikke den forvandling, som Jesus gør i os. Det er det første. En disciple er en, der er forvandlet af Jesus. Og man kunne tilføje løbende masser forvandlet og forandret. Det næste, det er så, en disciple er en, der tilbyder i dagens tekst, der er der først to mænd, der bliver Jesu disciple. Nu forestår Jens før, at vi skulle nævne de 13 første. Det er nøjes med 5 her. Og så må vi fortsætte selv bagefter. Den ene af de to her, der først bliver kaldet som disciple, det er Andreas. Og den anden, det er højst sandsynligt Johannes selv. Ikke Johannes Døber, men ham Johannes, der skriver evangeliet her. Men han nævner aldrig sit eget navn i det vi ellers kalder Johannes evangeliet. Så altså først Andreas, så Johannes. Derefter Andreas' bror, Simon Peter, så bliver han fået til flokken, så nu de tre. Dagen efter møder de Philip, som også begynder at følge Jesus. Og Philip fortæller Nathanael om Jesus, og så begynder han også at følge os. Så er de første 5 disciple fundet, og så hører vi ikke om flere lige her. Men det er sådan med Jesus, at han tiltrækker mennesker. Og de mennesker, der bliver hans disciple, de finder ud af mere og mere om ham. Og de kommer frem til, Jesus, han skal være Gud i mit liv. Med andre ord, det er ham, jeg skal til. Jeg skal ikke selv være Gud i mit liv. Jeg skal heller ikke have penge. Jeg skal ikke have magt. Jeg skal ikke have anerkendelse. Jeg skal ikke have familie, venner osv. som Gud i mit liv. Jesus er min Gud. Ham vil jeg tilbe. Ham vil jeg dyrke. Ham vil jeg følge. Og prøv så at lægge mærke til, hvordan der sættes flere og flere ord på Jesus i løbet af den her tekst, vi læser. Først så hører vi om, at Jesus er Guds lam. Det var det, vi var lidt inde på før. Så er der Andreas og Johannes, der kalder Jesus for mester, eller rabbi. Det vil sige, en lærer, som de kunne oplæres af. Og da Andreas så fortæller sin bror Simon, som Jesus kalder ham, om Messias. Så kalder de Jesus for Messias eller Kristus. Det betyder den salve. Det vil sige, at Jesus er udvalgt af Gud til en særlig opgave i folk. Så Jesus er mester, Jesus er Messias. Den særlige udvalgte. Han er længere. Og dagen efter, så fortæller Philip, at Jesus er den nye Moses.
det er også lidt det samme som han er Messias. Moses havde lovet, at der skulle komme en ny profet som ham, og det er Jesus, som er kommet nu. Han kom for at redde folket, ligesom Moses redde folket, israelitternes folk, ud fra Egypten. Sådan kom Jesus, den nye Moses, den nye profet, der skulle redde dem. Og da Nathanael kommer til tro på Jesus, til tro på, at han er Messias, så får han nogle flere ord til, nemlig at Jesus er Guds søn, han er Israels konge. Og her tænkes ikke bare på det jordiske Israel, men på det nye Israel, på Guds folk, som vi også er. Jesus er Guds søn, og han er vores konge. Og noget af det, som jo kendetegner en disciple, det er at være mere optaget af, hvem Jesus er, end hvem jeg selv er. Ligesom Johannes Døber, som jeg hørte om, peger væk fra sig selv og over på Jesus og siger, se, det er Guds lam. Sådan skal vi også gøre det, og ikke kun når andre ser det, men også over for os selv. Det kan virkelig være vanskeligt, fordi vi mennesker, vi er naturligt meget selvoptaget. Og det kan give sig udslag på mange måder. Vi kan være glade for vores succeser, eller vi kan pære rundt i vores fiasko. Vi skal have fokus på Jesus. Vi skal tilbe ham, når vi er optaget fra. Og det er virkelig en daglig kamp at give afkald på sig selv og sige, nu skal du være mere optaget af Jesus end af dig selv. Se ham, se hvad man er, se hvad han har gjort for dig. Tak ham, ophøj ham, tilbed ham for det. Fordi det er sådan, vi lever af Guds nåde, når vi ser væk fra os selv og hen. Og man kan også sige, det er det, der er sand ydmyghed. Ydmyghed er ikke at tænke dårligt om sig selv. Ydmyghed er at tænke mindre på sig selv og mere på andre og perspektivet. Så også at tænke mere på Jesus. Så lever vi af Guds nåde. Ja, salme 1 har nogle ting, vi godt kunne have været kommet ind på, men det tror jeg ikke, vi har tid til i dag. Så vi springer videre til det tredje. At en disciple er en, der adlyder Jesus. Det handler om lydighed. Det handler om efterfølgelse, som en også nævnte før, det her med at være disciple, det er at følge efter Jesus. Og de fem disciple, som vi hører om her, de kommer i forbindelse med Jesus på lidt forskellige måder. De fire af dem, de bliver ført hen til Jesus af en anden. Johannes Døber peger på Jesus, og det får så Andreas og Johannes til at følge efter ham. At Jesus er Guds lam, det er grund nok til, at de følger ham. På samme måde, så får Andreas så sin bror Simon, Peter, til at komme hen til Jesus. Og Nathanael, han kommer også hen til Jesus, fordi der er en anden, nemlig Filip, der tager ham med derhen. Det er med at tage andre med hen til Jesus. Det er så afgørende. Men man kan også møde Jesus på en anden måde. Der er Filip. Han begynder at følge Jesus, fordi han får et direkte kald fra ham. Følg mig, siger Jesus. Og det gør Filip så. Og på den måde kan vi jo også følge Jesus af rigtig mange grunde. Fordi han er interessant måske. Måske fordi vi er vokset op i et kristen hjem. Eller vi kan følge Jesus, fordi vi har fået et meget, meget klart kald fra, eller en helt anden ting. Men man kan sige, at uanset om vi følger Jesus af den ene eller anden eller tredje grund, så er vi kommet i forbindelse med ham. Og så står vi ligesom i valget mellem at blive ved med at følge ham, eller forlade ham. Så der er vedvarende kald. Og hvad svarer vi så på det kald? Hvad svarer vi? En gang var jeg, ja ikke kun en gang, men nu får jeg bare et eksempel, der var jeg kommet til at lave en dobbeltbookning i min kalender. Jeg havde en aftale, som blev flyttet, men så glemte jeg at skrive ind i min kalender, at du var der på en anden dato. Og så var vi flyttet aftalen igen, fordi jeg har ikke været der at være to steder på en gang endnu. Og man kan sige, der er en permanent dobbeltbookning i vores kalender, når vi gør. Der er både en aftale med Jesus, der er et kald til at følge ham, og der er en fristelse til at forlade Jesus og følge alt muligt andet. Det kan være mange forskellige ting. Men hvis jeg er nødt til at vælge Jesus helt fra, for at jeg kan det andet, så er det synd og overtrædelse. Det er ikke sådan, at det er synd og overtrædelse at tage på arbejde eller i skole. Det er sagtens at være kristne, der har Jesus med der. Det udelukker ikke det. Men der kan være ting, som trækker mig væk fra Jesus. Ting, som tager pladsen i min kalender, og vil have mig til at stryge aftale med Jesus. Så dobbeltbookningen i vores kalender, den handler altså om, at du både kaldet af Jesus, og du kaldet af søn. Og spørgsmålet er, hvem vil du tjene? Hvem skal have din tid? Hvem skal have din opmærksomhed? Hvem skal være din lærer og mester?
Og ja, det er jo klart, som Jesu disciple er vi kaldet til at vise ham lydighed. Og så er der en vigtig pointe forbundet med det. Fordi når vi kigger på os selv som kristne, som Jesu disciple, så kan vi nemt komme til at tænke sådan lidt forretningsagtigt om det her med at være disciple. Hvis nu man arbejder i en butik eller i en virksomhed, så er det jo sådan, at man gerne skal have en stor omsætning, man skal gerne have en stor vækst, sådan at der kan komme nogle store, flotte tal ned på bundlinjen i regnskabet, og man kan se, at jeg har virkelig tjent mange penge. Men det er ikke den måde, vi måler vores discipleskab på. Succes som disciple, det måles ikke på, hvor mange aktiviteter vi er med i, eller hvor mange vi har set blive omvendt, eller hvor mange der kommer i vores menighed, eller hvor mange der kommer i vores bibelstudie. Derimod skal man som disciple måle på, hvem man viser lydighed. Det er Gud, der giver vækst. Det er ham, der skaber frugt. Det er hans opgave. Når vi er optaget af Jesus og Guds ord, så skal Gud nok sørge for, at vi bærer frugt i rette tid. Vi skal være lydige. Så må Gud klare os. Hvis aftaler i kalenderen aflyser, hvilke aftaler prioriterer du højst? Dem med Jesus eller dem med synd? Hvem viser du lydighed? For at bruge et andet billede, på den måde kan man også sige, at det at være disciple, det handler ikke om at gøre karriere. Fordi det at være disciple, det er faktisk ikke et valg, vi får. Det er et kald. Det er ikke et valg, men et kald. Det er en gave, vi får af Jesus. Derfor handler det ikke om at opnå noget, for Jesus har opnået alt for os. Derimod så handler det faktisk om at miste sig selv. Give afkald på sig selv. Det var også det, vi var lidt inde på med det, der tilbedes. Vi må give afkald på os selv, for at Jesus kan komme til. Vi må give afkald på os selv, for at kunne være lydige. Så nu har vi set på de tre første punkter her. Og så kunne jeg godt tænke mig lige at skabe en lille smule refleksion. 2-4 minutter. En disciple er forvandlet af Jesus, tilbedet Jesus, adlyder Jesus, som vi har set på indtil videre. Og så kan man jo spørge, hvordan påvirker den her forvandling, den her tilbedelse, den her lydighed, hvordan påvirker den det liv i morgen kl. 14, eller kl. 10, eller kl. 20? Hvordan påvirker det din næste? Hvordan påvirker det din valg, din ønske? Så brug lige et par minutter nu her på at overveje selv. Hvis I vil, må I gerne dele med sidemanden. Det er ikke sikkert, at alle har lyst til det. Så sidder I bare for jer selv. Men hvis nogen har lyst, så må I meget gerne snakke om og spørge ind. Er der noget, du tænker særligt på? Der er lige et par minutter til det her. Hvordan skal de her tre punkter, forvandling, tilbedelse og lydighed, påvirke dit og mit liv?
hvis vi vil dele med hinanden, så er der lige lidt øjeblik til det nu. Eller hvis nogen vil dele noget med os alle sammen, så er det også velkommen til det. Så går jeg videre lige med øjeblik. Lad os prøve at gå videre her og se på, hvad kunne det her så betyde for vores liv. Fordi en disciple er jo en, der lærer andre at gøre det samme. Og det samme, som Jesus har lært os. Og nu har jeg et par gange nævnt, hvordan de her fem mænd, de første, blev Jesu disciple. Og det er jo meget tydeligt, at det, at de har mødt Jesus, det er nok til, de fortæller andre om. Der var virkelig meget, de manglede at lære og forstå. Det kan man godt regne ud, når man bare læser den her lille fortælling, eller den lille beretning. Og det er også meget tydeligt, når man læser videre i evangeliet. Der var meget delvist. Der var rigtig meget delvist. Jeg tror, alle herinde ved mere om kristendommen, om Jesus, end de her vidste. Men det har afholdt dem ikke fra at tage andre med hen til Jesus. Og det er det, der er så afgørende. Vi tager nemlig ikke bare andre med hen til os selv, men vi tager andre med hen til Jesus. Det er afgørende for livet som disciple, at vi gør som Filip. Han fortæller Nathanael om Jesus, men Nathanael er bestemt ikke overbevist. Han kender faktisk de her gamle profetier rigtig godt, og han kan ikke få det til at hænge sammen. Ham, som Moses har skrevet om, skulle han komme fra Nazaret. Det handler ikke bare om det her, at Nazaret er sådan en lille, lille by, der har dårligt ry, så det kan man godt komme fra Randers. Men det her, det handler om, Nathanael kan simpelthen ikke få tingene til at hænge sammen. Han kan ikke få til at stemme. Og hvad gør Filip så? Jo, han tager ham med hen til Jesus. Fordi tvivl er en meget, meget ærlig sag. Og når vi, der er kristne, når vi møder tvivl hos andre, så skal vi ikke blive bange for den her tvivl. Og det skal vi heller ikke. Den skal vi heller ikke blive bange for, når vi møder den hos os selv. Vi skal bare bruge den rigtige medicin mod den her tvivl. Og det er at gå hen til Jesus, sådan som Filip også gør sammen med Nathanael. Og så falder tingene på plads for. Nu kan vi ikke gå hen til Jesus rent fysisk, men vi kan læse Bibelen sammen. Vi kan tale sammen. Vi kan bede sammen. Vi kan bede om Helligåndens hjælp. Og vi kan bede om andre mennesker til. Vi har rigtig, rigtig mange muligheder for at komme hen til Jesus, selvom han ikke er her rent fysisk. Og hvordan kan man så lede andre mennesker hen til Jesus? Jeg vil gerne vise jer et forslag her, som hedder relationscirkel. Det er jo altid farligt måske at vise nogle helt konkrete redskaber her, og så alligevel så kan det være en hjælp til også at få tingene sat på plads i sit eget hoved, og se, hvordan er det, jeg lever mit liv. Pointen med den her, det er, at I kan se, at der er fire ord inde i den her grønne cirkel. Vi har alle sammen nogle kontakter, det vil sige mennesker, vi sådan lige møder på den ene eller den anden. Det kan være i supermarkedet, eller buschaufføren, eller en nabo, man stort set ikke har noget kontakt med. Vi har nogle bekendte, og det kan jo så måske være nabo, man har lidt mere at gøre med, kollegaer, hvad det nu er. Vi har nogle venner, nogle vi er noget tættere på, inviterer til forskellige ting måske. Så har vi et ønske om, at uanset om vi kontakter bekendte eller venner, så vil vi gerne, at de bliver disciple af Jesus. Vi tror selv på Jesus. Vi er glade for ham. Og derfor håber vi selvfølgelig også, at de mennesker, som vi kender, som vi holder af, som vi møder, at de bliver hans disciple. Ikke sådan noget krampagtigt noget, men fordi vi er glade for Jesus, vi håber også, at de kan blive glade for ham. Det er meget enkelt. Og hvordan kan man så bevæge sig nedad her, så de mennesker, vi er i kontakt med, de også kommer hen og bliver Jesu disciple. Der er ideen med den her så, at der er fem punkter, og man sådan kører rundt her gennem hele sit liv mange, mange gange, ikke sådan bare én gang. Øverst kan I se, det begynder med at tjene og velsigne andre. Det er et godt sted at begynde. Det er godt at lave noget af det, vi kalder diakonat, at hjælpe andre mennesker. Det behøver ikke være et stort arrangement at sætte op, det handler også om menneske til menneske. Og det vil jo typisk være noget lavpraktisk hjælp.
Og det kan faktisk i lige så høj grad handle om at tage imod hjælp, som at give hjælp. Det var en, der påpegede over for mig. At hvis han skulle have god kontakt til sine naboer, så kunne han sagtens låne dem til en skruemaskine. Men hvis han skulle have en endnu bedre kontakt til dem, så skulle han spørge dem, om han måtte låne deres skruemaskine. Fordi i dansk kultur, der er det her med at tage imod hjælp i høj grad en måde at vise imødekommende på. Og sådan kan vi tjene og velsigne andre, skabe en relation til andre. Dernæst så handler det jo så om, at vi lytter til andre mennesker, til deres historie. Dem vi er sammen med, vi skal høre, hvad er det for nogen? Hvem er du? Så vi kender deres historie, så vi får mere og mere fyldt på efterhånden, som vi lærer dem at kende. Og igen, man kører det her igen mange gange, det er ikke fordi, man skal have det hele på én gang. Men man hører lidt om, hvem er det. Og når de fortæller om deres liv, så er vi selvfølgelig også åbne og fortæller om vores liv. Du fortæller dem om dit liv. Hvem du er, hvor du kommer fra, eller hvad det nu er, I lige snakker om. På den måde kommer vi tættere på andre mennesker. Og så handler det om, at når vi fortæller vores historie, så giver vi den også en åndelig vink. Hvis man for eksempel taler om weekenden, så kan man fortælle, at man har været i kirke. Og det kan måske så netop blive en anledning til det næste, nemlig at dele selve evangeliet. Og på den måde kører vi i alle de her forskellige emner. Og det er jo ikke noget, man skal gøre på. Det er ikke sådan, at man absolut skal igennem det hele hver gang, og skal tage den her rækkefølge. Men jeg tror, det er fem gode punkter at tænke over, hvordan er jeg i relation til andre mennesker. Eller min nabo, som jeg faktisk snakker rigtig godt med. Hvordan kunne jeg fortælle min historie, så den faktisk får en åndelig vind? Så der måske endda på et tidspunkt kunne komme en anledning til os at dele evangeliet. Hvordan kunne jeg fortælle om, at i den situation, så bad jeg til Gud? Eller hvad det nu er, Der er særligt, og som kunne give det en åndelig er særligt. Og når vi gennemløber den her relationscirkel, så kan man sige, så er vi også med til eller i gang med at oplære andre til at være Jesu disciple. Man kan også se det fra den anden side. Vi er altid i gang med at gøre nogen til disciple. Altid, hele tiden. Det er ikke noget, vi vælger, nu vil jeg gøre nogen til disciple, men vi er altid i gang. Men spørgsmålet er jo så, at disciple er hvem? Hvem er det, du vil pege, eller du peger på med dit liv? Hvem er det, dit liv lyser af? Hvem er det, du viser andre hen til? Det er vigtigt at være opmærksom på, at vi skal gøre folk til Jesu disciple ved at pege på ham. Fordi hvis ikke vi er bevidste om det, så ender vi ubevidst med at pege på os selv, og gøre andre til disciple af os selv, eller gøre dem til disciple af samfundet. Eller kulturen, eller en eller anden tradition, eller historie. Vi påvirker altid vores omgivelser. Der er ikke nogen af os, der går rundt i verden og er sammen med andre mennesker, uden at påvirke dem. Spørgsmålet er, påvirker vi dem hen mod Jesus? Eller påvirker vi dem hen mod alt andet? Det gælder jo også os, der har børn, vi stadig opdrager. Hvor er det, vi påvirker dem? Og her skal vi hele tiden vende tilbage til det, der var det første, at vi selv forvandles og forandres af Jesus. At vi selv tilbeder Jesus. At vi selv adlyder ham. For når det glider ud, så er det svært at pege på Jesus for andre. Men når vi lever med Jesus på den måde, så lugter vi mere af ham. Så lyser vi mere som ham, når vi er der, hvor han er sat os. Det var en lille smule om discipleskab. Og så vil jeg gerne her til slut præsentere et par materialer, som sagt. Der er nok nogle af jer, der i hvert fald har set det hæfte her, måske også brugt det. Det er sådan en særlig dyr udgave med her på venden. Er der hvor mange har set den før? Der er nogen, der har set, hvor mange prøver at bruge den. Der er nogen, der holder hånden op stadigvæk. Men det ser også ud til, at der er en del af det, ikke? Det er simpelthen et genialt, godt bibelstudiehæfte, som fire folk har skrevet. Og det er meget vildt. Det skal jeg nok komme ind på lige om lidt. Det her, det handler om at leve et hverdagsliv i mission. Jeg tror faktisk, jeg har det, så jeg kan sætte det op her. Sådan at jeg skal holde den. Det handler om, hvordan lever jeg det her hverdagsliv i mission?
Og hvordan bruger jeg mit fællesskab som en ressource? Fordi vi har brug for hinanden som mennesker. Det er faktisk også en vigtig pointe, som jeg ikke har udfoldet så meget nu her i det, jeg har sagt i dag. Det handler ikke om aktivisme. Det handler ikke om, hvordan kan vi få skabt nogle nye aktiviteter, nogle nye arrangementer, vi kan invitere til. Men det handler faktisk om at være kristen i de relationer, vi allerede er i. For vi har alle sammen nogle relationer til nogle ikke-kristne mennesker. Det kan være bekendt. Det kan være venner. Det kan være nogle sporadiske kontakter. Men vi har alle sammen nogle relationer. Jeg er ansat i LM, så jeg har ikke nogen ikke-kristne kollegaer. Men jeg har ikke-kristne naboer. Mine børn har kammerater, der ikke kommer fra kirkelige hjem. Det handler om, hvordan kan vi hjælpe hinanden til at være gode vidnesbyrd om Jesus i det her måde. Man kan sige det på en anden måde. Det er også et forsøg på at sammentænke hoved og hjerte og hænder. Det vil sige vores viden, vores tro, vores gerning og vores liv. Hvordan sammentænker vi det? Hvordan lever vi på en god måde med både hoved, hjerte og hænder? Fordi vi har stor viden i det, men man siger, at det er meget store ører, vi bruger i det, men vi har små fødder, vi er dårlige til at komme videre med. Så det er en meget, meget varmt anbefaling, og det er simpelthen en kæmpe salgssucces for Lose. Jeg tror aldrig nogensinde, det er sket, at Bibelstudiet lavede kom det tredje oplag, og så endda på inden for halvandet år. Det er ikke en succes økonomisk, fordi den kun koster 30 kroner. Normalt er prisen 50, hvis I går ind på Lose, vi går og bestiller den, men køber den i dag, får den til 30. Og man kan betale med mobile til her bagefter. Men det her med hovedet, hjerte og hænder, som jeg lige nævnte, vi har brug for noget til vores viden, til vores tro, til vores liv, til vores gerninger. Det går den her så endnu mere i dybden med hverdag i evangeliets kraft. Det er en guide til smågrupper om at vokse i Kristus. Og det er en hjælp til at dele tro og liv og vokse som disciple af Jesus. Hvor det første hæfte bruges i en almindelig bibelstudie, så er det her lidt anderledes lavet. Det pointen er, at man mødes tre personer af samme køn. Det skal ikke være så for stort. Man kunne måske tage en eksisterende bibelstudiegruppe, dele den op, og så sige, så mødes vi i nogle små grupper, og så plejer man at dele op kønsvis, fordi man kommer ret tæt på en ringe grund til at skabe grobund for virkelige følelser. Man kan også bruge den som ægtepar, så er man selvfølgelig så kun to, men det er så det skal vi der. Den her guide skal man jo ikke gennemgå for guidens skyld. Der er 16 kapitler, og man kan ikke sådan, at man skal tænke, så kommer vi ind igen dem. Vi skulle gerne skabe en ny måde, og det er jo en ny måde at være på. Ikke en masse nye aktiviteter, men alligevel en ændre aktivitet, eller ændre måde at leve på. Den hjælper til, det er at få daglig gang i daglig bibellæsning. Den hjælper til, det er at dele liv og tro med andre. Og så er det igen det her med fællesskabet som en vigtig ressource i det her. En fællesskab som hjælp mod mismod, hjælp mod hovmod. Fordi her er fokus på evangeliet. Hvordan lever jeg her evangeliet i hverdagen? Det handler om glæde i Jesus og fællesskabet med ham. Og man kan sige det sådan, bare lige afslutningen. Der er jo altid noget, der får lov at spire og gro i vores liv. Altid noget, der spire. Altid noget, der gror. Altid noget, der vokser. Noget, der bliver større. Noget, der tager kraften. Det afgørende er, at vi vokser i Jesus, at han bliver større for os. Det er ikke en tro på forandring, men en tro på Jesus, og den tro, den skal han overvokse. Der har vi virkelig presset prisen på Lose også. Normalt vil den have kostet enten 1,5 eller 200. Den koster 100 kroner normalt. Jeg må sælge den med 40% rabat i forbindelse med sådan noget her, så jeg kan købe den til bare 60 kroner. Det er også meget langt. Ja, lad os. Far i himlen, tak for, at du har forvandlet os. Troen, og du forvandler os fortsat med din gode ånd. Jesus, tak fordi du beder for os, at du døde og opstod for os, og du lever i dag. Og tak fordi du har kaldet os til at være dine disciple. Tak fordi du har lagt gerninger til rette for os, vi kan vandre. Jeg beder dig om, Jesus, at vi må vise lydighed. Det må være dig, vi tilbeder med vores liv, vores tanker, vores ord, vores handling. Sådan at flere må møde dig gennem os. Vil du lede os i det, både som enkelte mennesker og ikke mindst os som fællesskab. Fra himlen, det beder jeg dig om, at du vil gøre med din gode ånd i Jesu navn. Amen.